Yes, god fredag, god weekend. Så har jeg lige lavet en engelsk vlog video. Det er lige under 2 minutter, så det var ikke meget. Men det gjorde jeg i gamle dage. Jeg lavede sådan videoer der på mellem 1 og 2 minutter. Det synes jeg ikke egner så godt til YouTube. Der er lidt mørkt. Jeg gider ikke at tænde en masse lys. Fordi det er bare sådan en mørk og god dag. Så lad den bare være sådan. Jeg skal lige slukke her, fordi jeg har lavet en video. Jeg led efter mit saft. Men jeg har så læst om den der T-80. Tænk i går, vil jeg læse, fordi jeg læste om den ukrainske T-84. Ukrainske T-84 kampvogn er bygget på den russiske T-80. Den læste jeg om i går. Og så fandt jeg det her dokument om lidt mere udførlig beskrivelse af de forskellige russiske T-80 modeller. Altså, der findes flere forskellige 100 kampvogne. Det er sådan en større videnskab. Der er så mange 100 forskellige kampvogne. Så det er derfor, jeg prøver at lave det her på dansk. Det skulle sådan mest handle om kampvognen, men også sådan lidt omkring det. På simpelthen, jeg kan også læse om dieselmotor og diesel og sådan noget. Jeg vil ikke begynde at læse om Sverige eller et eller andet mærkeligt. Så med det så de der russiske T-80 kampvogne, som jeg læste om. Det er en main battle tank, en MBT. Dem, som hedder K, det er kommandoversion, som har noget ekstra kommunikationsudstyr. Min model, der hedder T-80BK, det er en T-80B med en kommando. Og så er der en V-modeller, det er dem, som har ekstra reaktiv armor. Altså reaktiv armor rustning på, det er sådan noget, der, jeg kan ikke lige forklare, hvordan det er, men det er sådan noget armor, som reagerer i forbindelse med en, for eksempel sådan et panserbrydende projektil, som reagerer på en eller anden måde og stopper eksplosionen ind i den på en eller anden måde. Der. Og det er noget armor, det er ikke sådan noget, det er ikke passiv armor, det er sådan noget, en armor, der laver en reaktion. Det er V, for eksempel, det er en T-80 BB. Det er det der, så er der også en, så kan være en T-80 BBK, hvis de findes. Så har de nogle lavprisudgaver, som hedder noget med 1 i, for eksempel en T-80 B1. Så det er jo en gammel, jeg tror man kunne kalde det en gammel russisk anden generations main battle tank. En gammel russisk, som stammer helt tilbage. Så den første var fra 1976. Så det er simpelthen prototypen på den der T-80, som kalder objekt 219 SP1. Den blev lavet helt tilbage i 1969. Det var sådan set en gammel T-64 T-tanks med en 1000 hestes multifuel gasturbinmotor på 1000. Så vi skal også have læst om T-64 og som vi læser om T-72 næste gang. Så må vi læse T-64 bagefter. Men det er så det er en af de første, hvilket er en SP1 eller SP2. Så er det den anden prototype. Objekt 219 SP2, som de puttede hjulene fra 5 til 6 hjul. Det må være de der hjul, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så de så, ja, jeg ved ikke, hvad de har lavet der. Det er så prototypen. Så kommer den første der, den originale T-80, russiske T-80. Den kom i tjeneste 1976, der var altså 10 år gammel, så det er så mange år siden, det er altså 46 år siden. Så jeg tror nok ikke, at det lige er dem, de kører rundt med ned i Ukraine, men nok, de har nok mange tusind af dem på lager. Der er jo så, Ukraine har sprunget over 3.000 russiske tanks i luften, men Rusland har også nogle, der hedder T-90, jeg har ikke fået læst om endnu. En mere moderne, der hedder T-90, også noget, der hedder T-14, tror jeg. En T-14. Så er det sikkert også noget andet, jeg ikke har fundet ud af endnu.
Men de har sikkert også flere tusind af de helt gamle der fra 70'erne og 80'erne, de har lagret dem, og dem er de sikkert også ved at sætte i stand. Og ligesom de gamle Leopard 1 tanks, der er ved at blive kørt nu til, til Ukraine. Alle de gamle Leopard 1 tanks, helt tilbage fra 70'erne og 80'erne, som Danmark solgte dem til et tysk firma i 2010, 13 år siden. Og så det der tyske firma nu vil gerne sælge dem tilbage igen. Og sætte dem i stand, så de kan komme i kamp igen. Så det er de sådan ved gang med nu, så der er 200 forløb. Så alle de der gamle tanks der på 80'erne og 90'erne, alle de gamle kampvogne, de ender så nok deres dage dernede i Ukraine, fordi de bruger enorme mængder af våben og ammunition i Ukraine. Ja, de har simpelthen svært ved at følge med mange lagerne af NATO-landes. Altså NATO-landene har jo ikke lige stået og med gigantiske lager, fordi de regner, de skulle i krig mod Rusland. Så de der lager er jo blevet doneret til Ukraine i løbet af det sidste år. Så faktisk tror faktisk mange NATO-lande, de er tømt godt ud i ammunition. Jo. Men det er jo hemmeligt, hvor meget ammunition de har på lager. Så men de bruger jo enorme mængder ammunition dernede hver uge. Jo. Og specielt når de får det gratis, så de sparer nok ikke på ammunitionen i Ukraine, når de får det nærmest gratis, så fyrer det jo nok bare i døgndrift. De plukker, putter så meget granater i hovedet på russerne som muligt. Så nej, fordi de har fået doneret ammunition gratis, så de skal jo ikke sådan tænke på økonomien i det, hvor mange penge den så koster. Altså hvis man kun havde begrænset, hvis nu var computerspil, og man havde sådan begrænset mængde af penge, man kunne føre krig for, jamen, så skal man så tænke på strategisk, hvornår man skal bruge sit ammunition, og hvorhen og sådan noget, hvad man får mest på pengene. Så hvis man nu havde sådan et computerspil med uendelige ressourcer og penge nærmest, så ved det en helt anden måde, man vil spille på, så man jo bare at plukke alt, hvad man har oven i hovedet på fjenden hele tiden. Jo. Så det er jo nok det, at Ukraine gør lidt, at de bare bruger og løser deres ammunition jo. Så det er så den originale T-80, det bygger så nok på de der T-72 og T-64, jeg skal læse om de næste par dage. T-80'erne skulle være meget lige en T-64A med en 1000 hestes multifuel gasturbin. Jeg tror det der multifuel, det betyder altså at det både kan køre på diesel og benzin og petroleum og alt muligt mærkeligt, kan altså køre nærmest på alting blandet, kan også køre på diesel og benzin blandet med noget petroleum oveni nærmest, tror jeg. Og så noget vodka og alt muligt, alt hvad der kan brænde nærmest, og træsprit og alt muligt mærkelige ting, kan køre på, og restbolig og sådan noget. Så man bruger sygt meget, den der T-80 skulle bruge enorme mængder af brændstof. Den bruger nærmest lige så meget brændstof i tomgang, som den kører. Så det skulle være ikke særlig god, fordi den bruger enorme mængder, kan nærmest kun køre 200-300 km, før den er tom i terrænet. Så, men det så, jeg ved ikke, hvad med armoren på den der, så er der masser af en T-80 M1, så er der en T-80 B-model fra 19, altså to år efter, 1978 T-80B, hvor lige der står en der på et eller andet museum, et eller andet sted der. 2, 3, 4, 5, 6 T-80B. Det var det første større redesign med et modificeret tårn og nye komposit K keramisk armor. Så den har sådan noget komposit armor, selvom på 78. Til bedre beskyttelse mod de der APFSDS, kinetisk energipenetrationsvåben. Det har jeg ikke fået læst om endnu. Jeg har de der PDF-dokumenter liggende her i bunken her. Så nu skal jeg nok finde det frem. Det skal også den der T-80 tank står ikke sådan lige umiddelbart på min læseliste i toppen her. Jeg må lige stille kameraet her. Og fik mine hænder til det her. Se alle de her papirer.
med 2. verdenskrig. Nej, jeg var jo så i gang med at læse om... Jeg var jo i gang med at læse om biler. Og det ligger der. Jeg var jo igen og skulle læse om Opel og Peugeot og alle de der bilmærker. Jeg blev ikke færdig med det. Så jeg skal også tilbage til det, når jeg skal have pause med det her kampvognshalløj, så skal jeg tilbage til det her. Klager, der er lidt blør med det her. Den der T80 står ikke på min liste her, fordi det er ikke en tredje generation. Så den der T80 står et eller andet sted. Så et eller andet sted. Jo, T80 models, vi har det, den vi lige læst nu. Så vi skal lige strege den ud. Jeg skal også opdatere. Det er irriterende. Det er sådan, jeg har ødelagt mit kamera. Det står virkelig længdet. Nej, vi skal opdatere mine læselister. Og strege ud, for ellers kan jeg ikke finde ud af, hvad jeg har læst. T80 models. Så skal vi læse om... Men det er så mine læselister, som umiddelbart der, de må så ligge længere nede her. Den der T80. Så den vi læste i går, må vi lige finde den og slippe den ud. Det er en af de første der, tror jeg. Det er ikke noget, jeg behøver sidde og lige gøre nu på video. Så har vi den T80. Der er også en, der til 62, til 64, men det finder jeg ud af, hvor de streger den der T80 ud, som vi læste i går. Så må vi lige lægge den til side der. Vi skal også have noget at drikke og sådan noget. Så, men lad os tænde lidt lys. Det er så første gang i dag, jeg sådan rigtig tynder lys. Så, men vi laver bare lige den her dokument. Bare noget drink, så jeg ikke tænker mig at sidde og tale om en time og sådan noget. Fordi jeg skal så virkelig skulle læse det, forklare det udførende. Så skulle jeg altså læse den der, jeg læste i går, den der russiske T80 tank. Skulle jeg så lige læse den en ekstra gang eller to. Og så skal jeg også pludselig skulle læse den her igennem endnu en gang. Fordi jeg kan så ikke bare læse igennem en gang og huske alle de der tal og sådan noget. Men noget kan jeg jo huske. Så, men hvis jeg kunne huske alt hvad jeg læste, så skulle jeg jo på universitetet og være sådan en professor, en forsker. Hvis jeg bare kunne læse sådan en artikel nærmest en gang og så huske alle lovstal og tal og sådan. Det var derfor, det var spurgt, hvis man skulle læse historie på universitetet. Tænk på mange tusind forskellige datoer og årstal, man skulle læse om. Tusindvis af datoer og årstal. Alle mulige historiske begivenheder og tusindvis af navne og sådan. Det er altså nærmest på så mange hundredvis og tusindvis af navne og bynavn og lande og sådan. Tusindvis af datoer og sådan noget. Så det er altså, normale mennesker kan altså ikke huske noget. Man går og huske på mange hundrede forskellige historiske personer og bynavne og krige, navne på krige og datoer og sådan noget. Så det er jo nærmest umuligt at huske noget. Jeg var også bare, hvis man skulle læse kemi. På universitetet. Og bare med så mange hundrede forskellige kemiske stoffer. Bare for at ikke er så uden, at man også, så skal man også lære, hvad de består af kemiske sammensætninger, atomer og sådan noget. Men bare det at skulle huske 500 forskellige navne. Jamen sådan er også, hvis man skulle læse til læge. Man skulle navne, latinske navne på ens krop og sygdomme, organer og sådan noget, er der jo hundredvis af latinske navn. Bare det kan man altså ikke, normalt mennesker kan ikke huske noget.
Jeg kan ikke gøre det i hvert fald. Men det er jo ikke fordi, man er dum, jo. Simpelthen fordi min hjerne er ikke indrettet til at huske 10.000 forskellige navne og tal og sådan noget. Men til gengæld er jeg god til at huske foto. Jeg kan huske måske 100.000 foto. Hvis du giver mig en bunke med 100.000 foto, og jeg kigger på data, kigger igennem, så vil jeg kun, hvis du blander dem sammen med nogle andre, 100.000 andre der, så vil jeg kun nok finde mange af dem, ved at kunne sige, den har jeg set før.